Hvis I undrer jer over, hvorfor mig og Fanny er så gode veninder, så er det, fordi vi har gået til dans sammen, siden vi var små. Siden vi var små. Det der ansigt. Siden vi var små, vi har gået til dans. Ja, siden vi var sådan der 5 år, og det er sådan der. Siden vi var sådan 13, tror jeg. Still? Still count. Og så blev vi veninder. Og så lige pludselig så begyndte vi at gå til casting på julekalenderen. De havde set os danse. De havde set os danse på vores danseskole. Og vi gik videre og videre og videre. Oh, I knew that it would be alright. Åh, pæn. Hvad hedder du? Det hedder Paradise. No. Med Jeremiah. Oh, please don't. I'm getting sad. Oh, the life. This is paradise. So, is dead. Den sjoveste sang i verden. Den er blevet. Ej, den har vendt den forkert. Og sidste skoledag, 2015, der fik vi rollen. Og så ringede vi op til hinanden på samme tid. Det var sidste skoledag, og vi ringede op til hinanden på samme tid, sådan der 30 gange. Og siden vi ringede på samme tid, så var der ikke nogen af os, der kunne tage den. Det var virkelig dumt. Og så var vi sådan her, du ringer nu. Men jeg ringer også. Så dumt. Og så fik vi endelig fat på hinanden, og så skreg vi i 3 minutter. Pølle? Den her. Har du pølle i dag? Jeg er også mumiknold. Mumiknold. Hvad fanden, I går begge to med mumiknold? Hej, hej.